on YouTube har I sovet godt, fordi det har jeg. Jeg har sovet godt. Kåre Emil og store nørd er dumme, fordi de ikke er særlig søde over for Joachim. Men nu ved I det. Lige om lidt tænder jeg for mit fjernsyn. Sådan der. Æblet falder ikke langt fra stammen. Hold min familie ud af det her. Men er du ikke vores familie? Hopper med de kælte fjerner og begynder at arbejde for mig. Ja. Aldrig i livet. Dit sløringsapparat er færdigt. International Rescue er på vej. The Global Defense Force står klar med håndjern til dig. Ja, det kommer helt sikkert ikke til at ske. Og hvem skulle måske lande flyet? Dig? Ja. Yeah. Har måske nok mistet flyet. Rescue kommer til at miste meget mere. Held og lykke med landing. Jeg har nødt til... Dit måling viser, at du stadig ved Mark 5. 8. Thunderbird 1 var forventet rute. Jeg har... Jeg har fundet en. I Gobi-ørkenen. Eller afpiloten og... Thunderbird 1 er over Gobi. Jeg har på skærm. Indflyvningen. Ja, de har påtrykt lige fra bygget til racerløb. Vi ved ikke engang, at de kan matche din fart. I gør jeg. Op med pladerne. Allan, ryk 2 meter mod højre. Morten, du skal ligge 4 meter foran Allan. K.O., du er nødt til at sætte farten yderligere ned. Thunderbird 2 har mistet al kraft. 3, 2, 1.
døren. Det skal gøres manuelt. Det kræver, at man graver hele ingen, der forbinder lasten. Forstå. Noget med, hvor jeg nu er lige... Thank you.